Hej og velkommen til denne videopræsentation. Vi kommer fra VADA, og du vil i denne video møde konsulenterne Bjarke, Helene, Christoffer og Kasper. Vi har fået til opgave at sammenligne dopingorganisationerne i 3 forskellige lande. USA, Norge og Sydafrika. I samarbejde med vores chef i VADA har vi valgt at foretage denne undersøgelse på øverste trin i Church Model, nemlig inden for elitesport. I USA er US Anti-Doping Agency anerkendt af den amerikanske kongres som den officielle antidopingorganisation for alle olympiske og paralympiske sportsgrene i USA. USADA startede i oktober 2000 og er en uafhængig non-profit organisation, der ledes af en bestyrelse. USADA blev oprettet efter anbefaling fra USA's olympiske komité, som ønskede at bringe troværdighed og uafhængighed til antidopingkampen i USA. USADA beskæftiger i dag mere end 90 fuld- og deltidsansatte. USADA er ikke ansvarlig for at teste professionelle amerikanske sportsligaer som NFL, NHL, MLB eller NBA. Disse ligaer har ikke tilsluttet sig VADAs regler, og de gennemfører derfor selv deres egne antidopingprogrammer i deres egne organisationer. Dog bliver professionelle atleter fra disse sportsgrene underlagt de officielle regler, hvis de skal deltage i de olympiske lege for USA. Antidoping Norge blev oprettet den 3. juni 2003 af Norges Idrætsforbund, Olympiske og Paralympiske Komité og Kultur- og Kirkedepartementet, som en uafhængig stiftelse. Der er omkring 90 ansatte, som alle fungerer som deltidsansatte, på nær den daglige leder, der er den eneste, der arbejder på fuld tid. Antidoping bliver i Sydafrika håndhævet af organisationen South African Institute for Drug-Free Sport, som i et tæt samarbejde med det overordnede sportsforbund SASCOC og den sociale sportslige organisation Sports and Recreation South Africa har bekæmpet doping siden 1998. Den nuværende administrerende direktør for organisationen hedder Khalid Gelant. Lige siden starten af organisationen har deres kernefokus været at tackle doping inden for sport og dermed sikre en kultur med etik og fair play inden for Sydafrika. Her ses nogle overordnede og sammenlignelige tal for de 3 forskellige lande. Ud fra disse tal kan vi udlede, at der er en større procentdel af de sydafrikanske dopingprøver, der er positive. Vi ser også, at Norge har flere midler per indbygger til at bekæmpe doping. Dette gør også, at der i Norge foretages en større andel dopingprøver per indbygger. Ud fra tallene ses, at Norge og Sydafrika er relativt afhængige af offentlige tilskud, hvorimod indtægterne i USA primært stammer fra andre ressourcer end det offentlige. Tabellen viser en top 3 over de mest testede sportsgrene i de 3 lande, og her ses der, at de mest populære og succesrige sportsgrene i hvert land samtidig er dem, hvor der foretages flest dopingprøver. I det følgende vil vi fortælle om de redskaber, som USA, Norge og Sydafrika anvender i kampen mod doping. I alle de 3 lande, som vi har foretaget undersøgelser i, bruger man de sociale medier aktivt. Man bruger dem til at holde deres følgere opdateret på nye regler inden for doping, igangværende sager og generelle nyheder. Man anvender både Facebook, Instagram, Twitter og YouTube til at få sit budskab ud. I både USA, Norge og Sydafrika ser man uddannelse som et vigtigt redskab til at opnå et effektivt antidopingprogram. Derfor sørger organisationerne i de 3 lande for uddannelse til tusindvis af mennesker hvert år, som skal hjælpe atleter, klubber og foreninger med at forstå deres rolle i kampen for en ren sport. Uddannelse hjælper blandt andet atleter og klubber til at forstå målet om at levere en fair og ærlig konkurrence, samt deres rettigheder og ansvar i forhold til dopingtest. Som et eksempel så har US Anti-Doping Agency lanceret en online-portal til læger og andre, som arbejder med professionelle atleters helbred, således at man sikrer, at alle antidopingregler overholdes. Landene anvender desuden kampagner til at oplyse om kampen mod doping, og man ser ofte anvendelsen af ambassadører inden for sporten, som bruges til kampagnerne. USADA har lanceret et initiativ kaldet True Sport, hvor man vil forsøge at påvirke unge sportsudøvere via undervisning og oplysning om blandt andet antidoping og fair play. Man får budskabet ud til de unge via ambassadørerne og events afholdt rundt omkring i hele landet. I 2014 havde man i alt tilknyttet 23 ambassadører fra 16 forskellige sportsgrene til at vejlede de unge sportsudøvere. Alle ambassadørerne er enten deltagerne ved de olympiske lege eller de paralympiske lege. USA, Norge og Sydafrika er alle medlemmer af VADA, og derudover arbejder de i høj grad også sammen med andre landes nationale antidopingorganisationer for at opnå bedre resultater i kampen for en renere sport. Landene udveksler deres erfaringer og nyeste viden med de nærmeste samarbejdspartnere.
Sydafrika er for eksempel foregangsland i Afrika, hvor de fungerer som konsulenter for andre afrikanske lande og hjælper derved med at udvikle en fælles antidoping-infrastruktur på hele det afrikanske kontinent. Inden vi påbegyndte udarbejdelsen af denne undersøgelse af dopingorganisationerne i USA, Norge og Sydafrika, havde vi en hypotese om, at der ville være stor forskel på, hvordan de tre forskellige organisationer arbejder med antidoping i de respektive lande. Dette skyldes primært den store geografiske forskel på USA, Norge og Sydafrika, som er placeret i hver deres kontinent. Vi havde dog også en forventning om, at de økonomiske forskelle i de tre lande ville have medført en forskel i deres muligheder for at bekæmpe doping. Efter vores undersøgelse af forholdene i de tre lande, har det vist sig, at der ikke er særlig stor forskel på den måde, som de griber antidoping-arbejdet an på. Man anvender i alle tre lande de sociale medier, uddannelse, kampagner og samarbejde for at opnå en renere sport. Dette skyldes formentlig, at alle tre lande har tilsluttet sig det fælles dopingsamarbejde hos os i WADA, hvorfra reglerne udarbejdes i fællesskab mellem alle de tilsluttede lande. Dette betyder blandt andet, at det er de samme dopingmidler, som er forbudte i alle landene, samt at straffene udmåles efter de samme overordnede regler. En af de væsentligste forskelle på alle de tre lande er dog, at man i USA ikke har alle sportsligaer med i det fælles antidopingarbejde. De store professionelle sportsligaer i USA har deres egen dopingregler og kontroller. Vi havde forventet at kunne præsentere forbedrings- og løsningsforslag til de respektive lande, men har ikke kunne finde tiltag i de enkelte lande, som kan forbedre indsatsen mod doping i andre lande.